Jeg har været privatpraktiserende psykolog i 19 år og har haft min psykologpraksis på Diakonissestiftelsen i alle årene. Jeg har nu fundet en erhvervslejlighed på Gammel Kongevej, og den er sat i stand og indrettet på bedste og smukkeste vis, synes jeg selv, og derfor blev ideen til den lille film skabt, så mine henvisere og klienter kan se, hvordan den ser ud. Når du skal i kontakt med psykologpraksisen, så skal du ringe på min telefon, og det er 38 87 70 50, og jeg har kun telefonsvarer på nummeret, så du kan blot lægge dit telefonnummer og give et par store tidsintervaller, hvor jeg kan træffe dig. Så ringer jeg til dig. Når du så har lavet en aftale om en samtale med mig, så skal du finde adressen. Den ligger meget centralt på Gammel Kongevej 135A, stuen til højre. Du kan komme til døren med bussen. Og hvis du kører i bil, er der gratis parkering op til 2 timer i sidegaderne til Gammel Kongevej. Der er Nyvej, den er ensrettet fra Frederiksberg Allé eller Madvigs Allé, et godt bud i forhold til at finde en parkeringsplads. Biancolunus Allé, Bylåsvej eller Grundtvigsvej på den anden side af Gammel Kongevej er også nogle gode bud. Selvom adressen er stuen til højre, skal du alligevel op af nogle få trin for at komme til psykologpraksisen. Du kan tage dit overtøj af og sætte dig ind i venteværelset. Her er der forskellige blade, som du kan fordrive ventetiden med. Og hvis du skal på toilettet, så skal du gå gennem køkkenet. Jeg vil nu vise dig rundt i lokalerne, så du kan se, hvordan det ser ud. Hvordan det første samtalerum er indrettet. Det andet samtalerum bruger jeg også til gruppesamtaler. Jeg har blandt andet en gruppe for hjertepatienter, og min erfaring er, at det kan være utrolig hjælpsomt og støttende at være i en gruppe i en periode af livet, hvor det kan være lidt svært. Desuden har jeg par- og familiesamtaler, og jeg også samtaler med mange unge og studerende. Det tredje samtalerum er der, hvor jeg oftest har mine individuelle samtaler. Jeg synes selv, det er blevet et meget smukt og dejligt rum. Jeg er jo i mange timer, så det er vigtigt også for mig at have rart at være. Og så har jeg en udestue, som jeg har indrettet med lidt eksotiske planter, og her kan vi sidde en sommerdag og samtale, hvis du har lyst til det. Husets bagtrappe er en elevator, så derfor har jeg indrettet psykologpraksisen handicapvenlig. Dørene er blevet gjort lidt bredere og toilettet lidt højere end almindeligt. Du kan efter aftale komme den vej, hvis du er dårligt gående. Eller hvis du har en barnevogn med og en babyalarm, kan barnevognen lige så snilt stå i den aflåste baghave, mens du er til psykolog. Hvis dit barn så græder, kan du hurtigt via elevatoren komme ned til det. Tak fordi du gav dig tid til at se min psykologpraksis.